Hej så sammen, velkommen til en anden her video i dag. Ja. Så ja, vi spiller et spil, der hedder Dinkesik. Og ja, det handler om, at huntersne, de skal prøve at finde ud af, hvem, hvad hedder ja. Det? Ja. At man skal skyde rigtige players, altså rigtige spillere. Så der er nogen, der er NPC'er, og der er nogen, som der er dem, som der skal gemme sig og lave task som mig. Ja, og jeg skal holde til folk. Ja, og når man er hider, det hedder hider, når man skal... Ja. Når man skal finde task, eller når man skal gøre tasks. Og det hedder hunter med, at man skal skyde. Og huntersne, de kan ikke se, hvilke task man skal lave, men det kan kun... Ja, ja de som... de hidersne, de kan ikke løbe, så hvis I hunter, og I ser nogle hiders løbe, ikke, så skyd dem, okay? På computer, så skal man holde shift ned, og på iPad skal man aime. Så er der sådan en knap. Ja, så er det sådan en knap-agtig. Ja. Yeah. Yeah. I like to move it, I like to... Bang, og det hedder Dinkus, hvis jeg ikke havde sagt det, og det... Dinkus. Jeg linker beskrivelsen. Hvor går du det? Tillykke. Jeg tror, at det var lige nu. Jeg har lige lagt mærke til noget, det hvor man spawner, ikke? De har bare taget normale spawnfald. Det får jeg faktisk ikke lagt mærke til det. Hvis du det? Jeg har ikke lagt mærke til det. Okay, så. Resident Evil Sauce. Har jeg hovedet, jeg har det. Jeg er død! Jeg så ikke til venstre. Altså... Se du mig, den grønne, der brød op banken, altså... Wow... Jeg ved ikke godt, hvem der er rigtig imposter. Wow... Ham der er den orange, han er simpelthen bare... Okay, skal jeg give dig en ledtråd? Ja. Han er i gang med at lave den anden sidste opgave. Over ved Outcrop. Han er lige død. Og farven er pink. Nu lyver du simpelthen bare lige. Ej, jeg må ikke sige farven. Det er ham. Du må simpelthen ikke lyve, lad os se ham. Det er ham. Det er ham. Albert anden spiller sådan over ham. Ej, joke Albert, det er han ikke. Og han er ikke, tror jeg. Nej. Han er simpelthen ham, der er den lysegrøn. Yes, Abba, jeg sender dig lige billedet af lille ledtråd. Og lad os lige se her. Hvad, man? Og Albert, ja. Han er så, lilla. Og kan du ikke se, der er også en anden en? Kan du også se, der er en anden en? Nå, han er ikke lige mere, hun bare. Nå. Han er hun bare det. Jeg tror, det er den der lille. Skal jeg give dig en ledtråd? Ja. Han er lige gået ud af banken. Eller kun. No way. Eller person. Nu lyver. Og du har næsten lige gået forbi ham. Næsten. Nej, please. Yes. Nej, ja, han er død. Og han er lige råd banken, og han er død nu. Hvor er han død? Yeah, let's go. Han råd banken. Let's go. Ja, og nu eksploderer den. Hvor er god. Og så har man sådan en mærkelig ansigt. Er du? Og jeg hejder. Det er jeg også. Okay, Abba, jeg tager... Abba, lad os tage den i sheriff, okay? Prøv at se, der hvor der bølger, der er en pil imellem, ikke? Det er de ja. Tasse, man skal klare. Og der hvor der ikke er noget, så ting. Ja, så kan man ikke... Abba, jeg klarer cellerne, okay? Okay, og hvis du tager din mus over, ikke? En ting, ikke? Så task. Ja, en task, ja. Så kan du se, hvor den hænder, så er der sådan en pil over. Hvad skal vi se den her, ja. Ikke? Eller der bølger. Ja. Bølger. Hår, jeg fik chok. Hvor ligger den? Hvordan døde jeg, mand? Hvad er det der hacks nu? Han skød mig, bro. Bro. Han har lige skudt en mand næsser i. Jeg står bare og camper ved den røde. Tror jeg. Nej, det gør han ikke. Abbe, jeg er på vej op til Outcrop. Åh nej, der er en, der hedder Agent. Der er fire hunters.
Nå, jeg ser dig. Jamen, den er også rød lige bagved dig. Ja, det er det. Nå, jeg kan se dig. Er det dig, der er dernede? Se, jeg siger hej til dig, Abba. Hej. Men Abba, hvis du kommer herover, ikke også? Abba, prøv lige at komme herover. Og prøv lige at komme op. Ja, også? Så hvis du sådan kigger ud over bjerget, ikke også, så kan man se det der slags... Så kan man se under. Nå, ja. Det kan man godt se her. Nå, det er hideoutet jo. Ja, nemlig. Åh, Abba, har man skudt mig. Han skudt mig 100. Du ligner faktisk en NPC. Vi skal over i rocken. Hvor det herovre. Og jeg løber! Det var lidt sørst. Og han står derovre. Hallo, der var allerede en på vej derovre, ikke også? Og så nåede jeg bare at løbe over til ham. Ja, så og bare kom foran ham. Og jeg lod den. Nå, men jeg ved ikke, om det her det var før, ikke? Og kig ned i hjørnet. Og så Hunter Chance. Stod der ikke før. Men det vidste man, jeg ikke. Man kan trykke, og så... Oh, jeg vil blive Hunter. Men før der kommer den der... Hunter. Før der kommer den der, hvor der så er øver Hunter, ikke? Så kan du se, om den der procent, den går ned til 0. Så kan du se, om du bliver Hunter før. Hvor der er en, der løber allerede. Ham der... dør. Men det er der for noget. Jeg vidste. Okay, jeg tror deres task er ved garden. Nå, nu må vi lige se. Ham her. Jo, jeg fik den også. No way. Nå. Ja, når man skyder en, så bliver man sådan blindet. Ja, hvis man skyder en NPC, så bliver man... Ja. Det var bare et garden-tisk. Nå, det var ham, der gjorde den. Det var en blå en, tror jeg. Ej, det er sådan en... No way, der er egentlig lige har lavet. Jeg bare... Du er dødelig, gør det ikke? Jo, det var. Men så finder jeg lige ud af det. Men det... der er en, der fik en. Så skal jeg finde ud af, hvem der laver task, og så se, om det kommer frem. Jeg ved ikke, hvad det er, hvor der er task. Og der er en task her, hvor man skal kigge i fridge. Nej. Hvordan vil du det? Nå, det kan man vist. Men er du død? Tror jeg. Nej, jeg er ikke død. Nej, faktisk kan jeg godt sige testen til dig. Okay, der er 4 ved beach. Oha. Snyder vi lige. Og jeg tror... Og han er lille right run. Oh my god. Ja. Ham der bag dig. Ham der lille en. Ja, ham der lille. Ham der? Ja, ham. Ja, jeg er ret sikker på. Ret sikker? Ja, ret sikker på. Rigtig sikker på. Nej. Lad mig også se. Se. Jeg ser Abba. Og han er lige gået derovre. Det skulle det lidt så. Nu skal han flygte, hvis jeg skal skyde. Se, kig ind der. Og det gør man ikke. Skyd! Hvor mange har du skudt? Fejl. Hvor mange har du skudt fejl? Skal jeg skyde? Mange har du skudt fejl? Skal jeg skyde om? Ikke nogen. Ikke nogen, så skyde. Fuck White Beach. Ej, dang. Red Street Task. Okay, det er en Cyan 1, jeg er ret sikker på. Seeker Chance. Ja, nej, det er det ikke. Nå, det hedder ikke Hunter, det hedder Seeker. Wow. Så de laver mini, fordi der står Seeker Chance, og man trykker på den, så står der would you like to buy Seeker Chance increase? Det er lige meget. Wow. Men Abba, vidste du godt, at de der blocks, ikke også, det er mobiler? Ja, lige sgu lige. Men står du over ved dig selv? Fordi hvis man skyder en hunter, der er lukket død, ikke mens man er hunter, ikke? Så sker der ikke noget. Så springer de bare. Hvad? Wow, vi tabte. Hvis du skyder en hunter, der er død, ikke mens du er hunter, ikke? Så springer de bare, og så dør de. Eller så går de sådan væk. Så tror jeg, det var en blok, så vi gjorde en hider. Hvad du? Jeg sagde dig. Jeg vil sætte den i banken.
jeg tager lige mig outcrop. No way. Nå, hvad? Jeg tager banken. Jeg har lige lavet en. Ja, droppet en. Okay, jeg lavede en fejl. Hvad var det for en fejl? Jeg er sådan ikke sådan, det gik sådan smule på måde. Og jeg tror, at ham der er en sommer måske. Okay, jeg laver... vi skal tage banken. Nej. Jo, bank! Yes! Jeg er død, yes, tror jeg. Sådan. Dæk mig, fordi jeg går med... eksplodere banken. Fuck! Han er der! Nej! Nej, jeg døde også. Hvordan kan han? Fordi jeg nåede faktisk at råbe banken, så... Jeg sacrificed mig. Hvordan kan han nå... Men jeg forstår ikke... Kom måske, nu, agent. Måske var jeg bare ikke så move. I skal bare råbe ved den her outcrop, og så spille... Ja, det er noget, jeg ikke kan gøre, fordi det var sådan... Der stod bare en mig, var derovre. Okay. Og han drømte til William. Han har død, ja, så han død, så er det bare en tilbage. Og hvor mange af vores mennesker er der tilbage? Jeg tror kun, der er to. Ikke? Oh my god. Yes. Hvad er det, vandt vi? Hvorfor lavede han en rød? Hvorfor lavede han den der rød en? Det var ikke engang den, vi skulle lave. Han lavede en rød en, men det var ikke den, vi skulle lave. Jeg tror, jeg bliver næste runde, fordi min chance er 14%. Gør du? Måske. Gør du? Hvor meget er din procent? 14. Gør den. Vent. Vi har kun en person i live. Tror jeg, har vi ikke. Og han skal lave to task på sådan. Ja, hvis tiden løber ud, så vinder håndtosten. Okay. Han er død. Men... Jeg tror, han er død. Det er tæt. Kom nu bare op og lave den der afsøgst. Det er ikke så svært, altså. Jo, det. Han campede op. Men han gik ind i hideoutet. Hvorfor gik du ind det? Han skiftede tøj. Hvorfor skal han det? Nej, han skiftede ud af noget andet. Nej, jeg er godt sikker på, at han skiftede tøj. Nej, han skiftede ud af noget sådan noget andet. Se, han skyder ham. Det vil jeg være ved med. Han så ham jo komme ud. Ja, wow, han står bare og camper. Wow, det er også det der. Irriterende. Wow. I det mindste kan han lave den anden quiz, som hedder den der boogie. Ja, fordi, men... Hvis man har det, så skal man det. Så vil han hide. Han laver den også nu. Se, han camper jo bare. Han skal skynde sig. Hvordan ved han overhovedet det mod, at vi har den der? Ja, han når den. Han når den ikke. Det siger det til... Ja, skal han. Nu skal han løbe. Nej, den anden vej. Oh my god. Altså... Når vi han, det i hvert fald ikke. Altså, hvad? Hvad laver han ikke? Men hvad? Det var på 35 sekunder. Nej, den var ikke. Jo, den var. Nej, var ikke. Du ser det på videoen. Det var den. Men for mig så var den ikke. For mig var den. For mig var den ikke. Hvad er du? Nej, da. Yes. Er det? Sammen hele tiden. Og jeg tager break light. Skynde! What? Jeg når det! Jeg død. Bum, Abba! Fuck, hvordan ved han det mig, man? Jeg går ud som hello, Abba. Hallo, Abba. Ja. Også mig. Abba, jeg er noget seriøst at lave break the streetlight. Så det er bare dårligt til at være en PC, eller hvad? Fordi han ved bare umiddelbart. Jeg ved ikke, om det er en god ting eller dårlig ting, jeg er god. Dårligt til at lave hver NPC. Ja, what? Han drejede bare rundt og bare skudt der. Men hvad? Om der han løber nu, han ikke ser ham. Ja, wow. Så du det der? What the... I så det i hvert fald. Han drejede bare rundt og så skudt han bare.
Det er lidt sus. What? Hvordan ved han bare alle? Jeg skal bare lige et eller andet hurtigt. Så du ham bare tage rundt og bare skudte eller hvad, mand? Nej. What? Han drejede bare rundt, og så skudte han det bare. Og så dræbte han også bare ham den anden. Hvem? Dig? Nej, ham er Kitty. Jeg ved ikke om ham. Ja, han hater for ham. Hvem ved du det? Ej, det gør han ikke. Ej, lad mig lige se en avatar og se om... Okay, det er den ene off-sale. Den anden er også off-sale. Animation er også off-sale. Nej, den er ikke off-sale. Det er bare fordi, du ikke kan købe én ting af en animation. Okay, der er fem Robux. Koster det ihjel, tror jeg. Yeah. Plus tøj animation, så det er 300 Robux. Yeah. Nå, han der... What? Kitty er lidt... Seriøst, ham der Kitty, han hacker sgu. Hys er ikke. Godt, nu er vi sikkert Hunter. What? Nej. Jeg er Hunter. Det er jeg ikke. Oh, nej. Jeg er så dårlig til at være på PC. Jo, på den ene, der løber med det samme, altså. Du kommer til at dræbe mig indsiden. Er det dig? Det siger jeg ikke. Ham der Kitty, kan den hacker. Nu er han lige... Jeg troede, han havde skudt mig. Vil Abba, der er noget, der er mærkeligt, synes jeg. Abba, der er noget, der er rigtig mærkeligt, sådan her. Ja. Hvad er der? Jeg vidste. Fuck. Men... Hvad? Det er mærkeligt, det der. Det er super weird. Jeg ser min time, jeg sidder dræbt bange. What? Han drar bare rundt og bare skyder ham, man. Oh my god, for et shot. Hvor er du? Han skyder mig. Wow. Ham der Kitty. Hacker. Oh my god. Eller så er jeg bare rigtig dårlig på sig. Det var mig, der breakede banken. Jeg vil faktisk tænke, hvad jeg synes, jeg skulle skyde dig. Og endelig bliver jeg hunter. Hvad du? Du hunter. Hej da. Altså, hvordan kan han bare... Han har Kitty igen, men han har bare infinite chance, eller hvad? Hvad der er højt? Hvad er det? Hvad er det? Han går ikke direkte på vejen, han går ind på vejen! Han skyder mig. Det er lidt sus, det der. BOM! Fuck! Hvorfor? Aha. Hvordan var en NPC så sus, mand? Jeg forstår ikke, hvordan en NPC er så sus. Skal jeg fortælle dig, hvor der er en der? Er du død, hva'? Skal løbe. Jeg kan du løbe nu. Det gør. Skal du løbe, bro. Jeg er sådan stille, ligesom alle NPC'er gør. Ligesom Dengen også gør. Lad os se om efter noget tid. Oh, broken streetlight! Easy, bro! Der er den lille en force. Easy. Wow. Var det dig, eller hvad? Men jeg gik i hvert fald forbi dig. Og jeg var grøn. Jeg er ret sikker. Nå, wow. Jeg brugte det streetlight. Og jeg hunter igen. What the? Er du? Okay, jeg kan sige noget. Jeg var ved dit spawn, okay? Det kan jeg sige. Det er det, jeg kan sige. Jeg ved ikke, hvem du er. Hvem?
Så mener jeg right here. Hvor langt ud i vandet kan man gå? Jeg synes, han har stået lidt i lidt for lang tid om her. Hvorfor har han stået lidt så stille i lidt lang tid? Oh, har han stået stille i lang tid, han? Det er lidt sus. What? What? Hallo, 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 Abba, men tænker du, ham der er grøn, ikke også? Det var mig, det var mig, og det var mig, Albert. Hvad var det, der, bare gik mig. Det var bare der, bare, yeah. Der gik hen ved siden af ham. Ja, ja, det var det. Og så ved jeg godt, hvem du er. Åh, oh, broken street, easy, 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 easy. 4 sekunder siden. Easy. Tror du skal løbe nu? Skal løbe? Og jeg havde kun én tasse med alligevel. Jeg døde. Sådan her, yes! Wow. Og vi har vundet! Hvorfor ikke vundet endnu? Vi har vundet, vi har vundet, vi har vundet, vi har vundet. Hvorfor? Det, det. Nå, Abba, var det ikke det for videoen, ikke? Jo. Jo, så... Jeg er hjemme, du håndter igen. Og ja, så... Ja. Ja. Du håndter, hej da. Ja, kom nu. Ja, nå, du håndter? Nå, ja. Okay, Nej, ja. Nej. Tak for, at I har set med. Husk at like og subscribe, og kommentere, hvis I har lyst til det. Og skriv videoen er god, og så, ja. Ja, ej, så ej. Ses vi med. Ja, hej, ja, hej, yes. Ja, ja, hej, ja, hej, ja, hej, ja, hej, ja, hej, ja, hej, ja. Hej, hej.